Dette filmklip er vist igen og igen. Asta Nielsen og Poul Reumert skaber nemlig historie med dansen her i filmen Afgrunden. Det blev jo en, ikke bare succes i København, Danmark, men verden over. At det var mig, der lavede det der, det forstod jeg slet ikke. For når man gør et arbejde, for eksempel lærer en dans, så tænker man slet ikke på, hvordan virker dette. Men når man så ser det, så kan det virke lidt voldsomt. En indfanget mand og en kvinde med ureelle hensigter, det er et syn for guder. I 1910 har man aldrig set noget lignende. Et saftigt kapitel af dansk filmhistorie er danset i gang. Overskriften er sex, sensationer og superstjerner. Mange kritikere mener, at moralen er på vej, lige lukket ned i afgrunden. Dette filmklip er vist igen og igen. Asta Nielsen og Poul Reumert skaber nemlig historie med dansen her i filmen Afgrunden. Det blev jo en, ikke bare succes i København og Danmark, men verden over. At det var mig, der lavede det der, det forstod jeg slet ikke. For når man gør et arbejde, for eksempel lærer en dans, så tænker man slet ikke på, hvordan virker dette. Men når man så ser det, så kan det virke lidt voldsomt. En indfanget mand og en kvinde med ureelle hensigter, det er et syn for guder. I 1910 har man aldrig set noget lignende. Et saftigt kapitel af dansk filmhistorie er danset i gang. Overskriften er sex, sensationer og superstjerner. Mange kritikere mener, at moralen er på vej, lige lukket ned i afgrunden.